Memory på min alt. Min alt Det kan du ikke. Du kan ikke poppe Kan du premium ikke point, pop? før du har sådan 50 eller 100.000 rolls. Rasmus. Hvorfor er det alle fucking dræber deres 50 babyer på den der? I am gonna do something very, very devious. Jeg køber VP++ quick roll til min other account, fordi jeg kommer til at grind for den, fordi jeg magter ikke grind på min main, fordi magter bare ikke. Gør det. Oh my god, he saved her. Asta. Jeg er nok bare virkelig stolt af mig, der bruger penge på Souls igen, for at Jeg beater lige Akko, chat. Jeg beater lige Akko, Ja. Holy fucking Christ. Jeg bilder de ikke. hvad? Nej, du skulle snakke noget. First extreme people, chat. Let's up. Come on, man, let's go, man. Hvad er det der?